Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Ej, hallo. Jeg er så virkelig ked af, at jeg kommer så sent. Jamen, Jeppe, det er jo ikke første gang, det er sket, og det er sket gentagne gange, hvor der du bare kommer for sent hver gang. Og vi har faktisk overvejet, om vi skulle melde dig ud af gruppen, fordi du er ikke en del af det mere. Du kan jo ikke komme haltende hver gang, vel? Ja. Hallo? Hvad sker der? Hvor fanden er du henne? Nej. Og lavet hele projektet. Ej, du er da som en helt ny person. Tak. Det er fantastisk, det her. Undskyld, jeg er en kæmpe stor spade. Okay.